Psoriasis er jo, hvad vi traditionelt opfatter som en hudsygdom, og det er også det, man har gjort tidligere. Men i de senere år, man bliver opmærksom på, at det er en meget mere kompleks sygdom. Man har igen mange år været klar over, at psoriasis også kunne sidde andre steder end i huden, blandt andet i leddene. Jeg opdagede min psoriasis, da jeg arbejdede i søværnet på en vagt, og tænkte egentlig ikke, og gjorde egentlig ikke yderligere ved det i lang tid. Jeg tænkte, det var ikke noget. Og så nåede jeg egentlig at flytte til Grønland, hvor det bare fuldstændig eksploderede voldsomt meget hurtigt. Jeg opdagede psoriasis ved en dag, jeg kom ud af badet, og opdagede, at jeg lige pludselig havde en masse røde pletter på kroppen, som jeg ikke havde opdaget før. Diagnosen stilles som oftest ved, at man laver en klinisk undersøgelse. Det vil sige, at man som hudlæge eller som læge i det hele taget går hele huden igennem og kigger efter, om man har nogle af de her karakteristiske ting, man ser ved psoriasis med velafgrænsede, røde, fortykkede, skældende elementer. Og så kigger man leddene efter også, og sene tilhæftninger. Jamen, det faldt mig ikke ind, at det kunne være psoriasis af flere grunde, tror jeg. Jeg tror, ren stædighed og fejlen ved at være mand nogle gange er nok lidt, at man er tilbøjelig til at tænke, ja ja. Behandlingen af psoriasis, den indledes typisk hos den almen praktiserende læger, og hos en rigtig stor procentdel af psoriasispatienterne, der kan behandlingen sagtens håndteres og klares hos den almen praktiserende læge. Vi deler typisk psoriasispatienter op i dem, der har mild, moderat og svær psoriasis. Det allervigtigste er at sige, at man skal have et godt liv med psoriasis, og det kan man sagtens få. Det vigtige er, tror jeg, at man erkender over for sig selv, at man har den her sygdom. Man lever et godt liv med psoriasis ved at huske sig selv. Ved at tillade sig selv at sætte sig selv først og sætte sin sygdom. Ikke ud på et sidespor, men simpelthen acceptere, at det er en del af dit liv. Det er vigtigt at få en god dialog med sin læge, når man lige har fået konstateret, at man har psoriasis. Det er meget væsentligt, når man har de første konsultationer, eller i det hele taget et helt konsultationsforløb med sin læge, og afstemme mål og forventninger. Tal det i stykker. Det har været det, der har gjort udslaget for mig, det er at tale med mine venner, at tale med min familie, at tale med min læge, at tale med mine kollegaer. Noget af det, der har hjulpet mig rigtig meget og været en kæmpe støtte, det har været at møde andre, der også har psoriasis. Man skal ikke sætte sig selv i en offerrolle, man skal tage kontrollen.